Vi vil gerne bevise for cosinusrelationer, og det gør vi via denne sætning. C i anden er lig med A i anden, minus 2 gange A gange cosinus til vinkel W gange B plus B i anden. Og vi starter med at kigge på Pythagoras sætning, som er A i anden plus B i anden er lig med C i anden. Og det er så her, hvor man så finder hypotenusen i en retvinklet trekant, hvor vi så har tegnet. Vi har en stumvinklet trekant her, som er A, B, C. Og så har vi så tegnet en trekant ud fra den, hvor det så bliver retvinklet. Og i den her trekant, der har vi så 2 retvinklede trekanter. Vi har A, D, B. Og oplysninger fra den trekant der, og sætter ind i Pythagoras sætning. For både den ene trekant og den anden. I den første kommer den til at hedde A plus x i anden plus h a. Det er det her, det er det der, som er den ene katete, og så h er den anden katete. Er lig med C2, som er hypotenusen. Og i den anden, så kommer den til at hedde x i anden plus h a i anden er lig med b i anden. Og det er så for den her trekant. Så på denne her, så minuser vi så med x2 på begge sider for at få isoleret HA2. Så den kommer til at se sådan her ud. Den information, vi så har fået herfra, hvor HA i anden er lig med B2 minus x i anden, så der vi så i denne her, og der mangler lige et total, for så at HA går væk. Sådan så den kommer til at hedde A plus x i anden plus b i anden minus x i anden er lig med c. Jeg mangler lige et total over x i, eller x. Så har vi den der ud, parenteserne ud, så den kommer til a i anden plus x i anden plus 2a x plus b i anden minus x i anden er lig med c i anden. Og så det x her, x i anden og x i anden her, de går ud med hinanden, sådan så den kommer så til at hedde a2 og plus 2ax plus b2 er lig med c2 eller c i anden. Og så vil vi godt fjerne det her x, da vi skal bruge det i vores formel til sidst. Så vælger vi så at bruge cosinusformlen, som hedder cosinus c er lig med a divideret med b. Og så i denne formel, så bruger vi så de oplysninger, som vi har, hvor den så kommer til at hedde cosinus c er lig med x divideret med b. Og så for at isolere x, så vælger vi bare gange med b på begge sider. Cosinus c gange b er lig med x. Og så kan vi så bruge vores overgangsformel, som står herover, hvor et cosinus w er lig med cosinus 180 minus w. Så derfor så kan vi skrive, i stedet for c, så kan vi så skrive cosinus 180 minus w gange b er lig med x. Og det her udtryk, det sætter vi så ind på x's plads oppe i denne formel, så den kommer til at hedde a i anden plus 2 gange a gange cosinus til 180 minus w
gange B plus B i anden er lig med C i anden. Og så lige her, også via overgangsformen, så kan vi bare bytte det her ud, sådan så der bare er W, og så kan vi også få den minus ind, sådan så den til sidst ender med A i anden minus 2 gange A gange cosinus til vinkel W gange B plus B i anden er lig med C i anden.